Og det lykkedes mig at finde redet med Whippen A. Og det skal gå lidt stærkt, det her. De er tæt på, og vi tager det. Hey, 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 alle sammen. Rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu et spændende afsnit af Ark Survival Evolved Scorched Earth. Yes. Jeg begynder at blive god til det her. Nå. Der sker en masse nyt. Jeg blev færdig med basen. Og vi står sådan set midt på bordet. Nej, det gør jeg ikke, det der. Ups. Nå. Midt inde på bordet på i vores møderum heroppe på første sal. Så hvor jeg får sat lidt glasvindue i. Og det tog en krig, det her. Og så den her loftlem her også. Ej. Det er jo noget nyt ark, standard ark, heldigvis. Så og få gjort en enkel plads til nogle trofæer, noget vi også skal ud og have fundet på et eller andet tidspunkt. Så, men det jeg først lige tænker, at vi skal, det er, at vi skal lige ud, og så skal lige sige hej til til en lille ny ven, vi har fået. Hun står udenfor. Og der skete jo noget i sidste episode, som fordi opmærksom måske ville vi have vidst, at da jeg tog Riven af, da jeg så kom tilbage, og jeg havde sagt farvel til jer, så gik jeg i mit inventory og kunne så se, at der var ingen af. Og det betyder jo så, at jeg har måttet være på jagt her de sidste par dage, og det har jeg så været, så jeg har været inde og hente lidt forskellige af. Og det skal vi også have udro her på den tidspunkt, nogle af de her æg. Men jeg har været i gang for lige at teste og se, hvordan vi gør det hele. Med det her mælk og alt det her fis her. Og hvor meget mælk, der skulle tage sådan noget. Så, så kan jeg næste dig nu, hvad der står herude. Og hun er breedet i level 100. En poison weapon. Jeg har fået sådan her igen. Lige været ude og level hende lidt op. Så det er så vanvittigt, det her. Det er ikke nemt. Det er slet ikke nemt at få sådan en drag her. Så jeg tænkte, at vi skulle ud og lige flyve lidt rundt på hende. Få nogle flere levels på hende. Hun kan jo stadigvæk det med højre klik, så byder hun sådan en cool ud med poison der. Så det er jo altså. Jeg synes, det er simpelthen så super fedt, der er kommet standard drager, eller wyverns, ind i Ark. Uden at det behøver at hedde Anunnaki og inden store upgrades. Så det jeg faktisk også skal, da jeg skal lige over til Kunkin. Herover, han bor jo herover. Den gode Kunkin. Og jeg har taget et par gaver med til ham. Fordi det tænker jeg lige, han trænger til. Jeg tænker lige, han trænger til lidt gaver. Og jeg kan se, at jeg må godt lige fortælle, at han har fået til med det der kæmpe mølle der, som jeg også har. Så det har jeg selvfølgelig taget en bedre sadel med til. Så er det ikke her, du bor, Kongin? Jo, det er her, du bor. Så uden at spoil for mig, at han, så lander vi bare lige her. Yes. Er det godt? Nå. Så vi den der ned her. Bum. Den der. Der. Putter vi den der ned. Skal han have den der også? Ja, så lad gå. Og lad gå, Kongin. Og del. Nå. Skal jeg skrive ud? Hvorfor sådan det der siber derhen? Skal jeg skrive en seddel til ham? Note. Okay, skal vi bruge en fetch? Vi hælder lige for her. Det bliver lige en fetch.
afrunding. Helt komkin. Din nye møl. Kan du nu komme på besøg? Vi snart ses igen, cirka. Vi kopierer lige teksten her. Ja, det er jo ikke det, vi skulle. Jeg skulle lige tjekke, hvor er vi bor henne. Vi bor på 3850 S. Cirka. Okay. Sådan, dudes. Accept. Bum. Smid vi den her i. Smid vi den. Her. Bum. Ej. Yes, sådan. Nu skal vi lige have lavet et skilt. Gave til Kumkin. Gave til Kumkin. Yes. Nå, nu mens jeg står her. Hvad skal hun hedde? Boys and girls, hvad skal hun hedde? Fortæl mig ned i kommentarerne. Og husk naturligvis at give min kanal et subscribe, eller hvad du nu har lyst til, for endnu mere spændende ark. Og jeg er bare nødt til at sige, I har givet mig kæmpe, kæmpe støtte med masser af likes, masser af subs på det seneste. Jeg har fået i skrivende stund, der har jeg i hvert fald 200 subscribers på min kanal, og jeg er så glad for det. Tusind tak for det. Jeg er super, super glad for, at I godt kan lide det, jeg laver. Så, men uden mere omkring det, så tænker jeg lige, at vi flyver tilbage til basen. Og så, så ses vi der. Hey. Jeg er tilbage. Heldigvis. Så i basen. Og ja. Vores Poison Weapon er her stadigvæk. Jeg synes altså virkelig, det er en fantastisk, fantastisk ting, at der er kommet Wivens med i Ark. For en gang skyld. Så jeg tænker faktisk, nu hvor det var, at det sidste æg, det spoilede. Og jeg ved godt, jeg har en hel del nede i fryseren, eller nede i køleskabet dernede. Men derfor tænker jeg alligevel godt, at vi kunne hente det. Jeg blev lidt øvet efterhånden, så det er ikke så bange for det mere alligevel. Kun lidt. Så, men min plan var lige at se efter, om vi kunne hente os et Wiven af mere. Og så var min plan faktisk, at vi skulle ud og tæmme. Jeg fandt en Rix i går i level... Jeg mener, den var level 80, den Rix, jeg fandt.
Så den ting jeg faktisk, vi skal ud og hente. Se om vi kan tæmme, må jeg hellere sige. Se om vi kan tæmme. Det tror jeg godt, vi kan. Jeg tror godt, vi kan tæmme. For det kunne være lidt nice at have en Rixos. Så vi er the baddest motherfucker. Undskyld ordene, men her på serveren. Så man kan sige, jamen, Konkine er også på vej op i, med hans dyr og sådan noget, og har faktisk en fornuftig level Raptor også. Så jeg tænker, at vi lige flyver over og lige henter se efter, om vi kan finde Røven af, må jeg hellere sige. Fordi jeg har ikke været over at kigge endnu, om der er nogen derovre. Men skal vi ikke bare lige sige, at vi ses lige om lidt? Og så er jeg tilbage til det her forfærdelige Riven-sted her. Og jeg tænker, at vi lige kigger os lidt omkring. Se efter, om jeg kan finde en Riven's nest. Så skal vi selvfølgelig have øjne i nakken her. Det er ikke altid lige nemt. Og ingen der. What? Hvad skete der lige der? Jeg glitchede måske bare lige op igennem. Det var da også dejligt. Eller noget. Fordelen da. Læg nu nogle af i Wivens. Det er det her. Junk her. Øj. Du kan finde nogen her. Bip. Jeg bliver ved med at lede lidt, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fundet et æg, eller hvis ikke jeg finder et, så tager vi den derfra. En vulture. Sådan en skal vi også have. Vi skal også have en vulture. Og det kan godt være, at der er nogen af jer, der tænker, hvor er Pivert henne? Ham skal vi også hente. Vi skal også hente Pivert. Det duer ikke, vi er på mission uden Pivert. Pivert, han skal med. Men jeg er tilbage lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen, og det lykkes mig at finde redet. Med Riven A, og det skal gå lidt stærkt det her. De er tæt på, og vi tager det der, og vi flyver, og vi er væk. shit. Det var tæt på det der. Det var tæt på det der. Så I det? På det selv i Wivens. Nå. De kan heldigvis ikke følge med. Så dejligt er det. Så... Amen. Det er selvvis. Det er jo så ingenting, det der. Der er kun fire med her. Ja, de har så fundet akro på lidt andet nu. Nå. Jamen, jeg får lige flået hjem til basen, og så... så ses vi der. Ikke? Hej du. Så er vi tilbage hjemme i basen. I sikkerhed for de der dumme Wivens der. Så det er jo perfekt. Og lad os lige prøve at gå indenfor. Prøv lige at gå indenfor her. Ja. Yes. Nå, det var i 72 det her. Altså den forældre. Så det vil sige, at vi får en Wiven i level 72 ud det her af. Vi kan godt være søde og skrive i kommentarerne, hvad for et æg. Fordi min plan den er, at vi hatcher endnu et æg næste gang. Og så har jeg en lille speciel episode, jeg regner med, at jeg tager sammen med en anden person. Hvor vi laver sådan et lille fedt afsnit sammen. Men det er en lille overraskelse, jeg har planlagt. Men hvad kunne I godt tænke jer at se, vi udklikkede i næste afsnit? Var det Fertilized Fire Wiven A? Fertilized Poison Wiven A? Eller Fertilized Lightning Wiven A? Og smid kommentaren ned i bunden dernede, og husk at give mig endelig et like, hvis du godt kan lide det her afsnit. Fordi vi er slet ikke færdige endnu. Vi skal over og se, om vi ikke lige kan få lejlighed med den der riks derovre. Det er i hvert fald planen. Og så husk endelig at trykke subscribe
for endnu mere fede oplevelser herinde på Ark. Scorched Earth. Yes! To gange træk. Det er perfekt. Nå, lad os lige se, hvad der er i det her lille beacon her, når den kommer ned. Kom nu herned, mester. Kom nu herned. Kom nu herned. Ja. Kom nu her. Kom nu her. Yes. Jeg spiser rare mushrooms herinde, fordi der er ingen spawning time på. Så det er bare perfekt herinde til inde i ørkenen, hvor alt det ellers bare mukker helt vildt og svagt hurtigt. Så lad os lige prøve at se her. Lige få dig ned. Og husk nu endelig at give hende et navn hende her, fordi du altså ikke, vi har en så fin og fed en Poison Wyvern drag her. Der ikke hedder noget. Så det er altså first priority. Guys and girls. Men lad os lige prøve at se. Det var det der beacon af. Jeg vil lige få smidt herind. Bum. Oh. Har vi ikke noget train arrows? Vi har 36 der. Jo. Vi skal også ud og timme os sådan en rock. Hvad den hedder? En rock elemental hedder den. Vi skal også ud og timme os. Altså, vi har 1000 ting, vi skal have gjort. Så er der måske mange af jer, der sådan ligesom spørger efter, jamen siger, det kræver Wyvern-mælk for at få det der. Det ved jeg udmærket godt. Jeg ved godt, det kræver mælk for at kan opfostre det der. Så der er planen lidt, at der får vi skaffet det, får vi skaffet noget mælk næste gang. Selvom jeg kan gøre det solo. Det skal nok blive spændende. Det kræver nok, at jeg bygger noget først, og det er lidt min plan også, at jeg bygger noget først, så vi kan få det gjort. Men beviset på, at vi har fået... Jeg troede faktisk først, at man skulle dræbe de her forbandede drager her, eller wyverns her, for at få mælken. Men det skal du altså ikke. Når det er en female, så skal du altså gøre den unconscious. Og en male, den giver slet ikke mælk. Men hvis det er en alfa, så skal du skyde den ned. Så I kan godt regne ud, hvad jeg gerne vil næste gang. Sidste gang. For at få mælken. Men der gjorde jeg jo det, at der tog jeg jo bare Anfiltis ind fra min tribe herinde. Så tog vi ud og lige at lagde en female Poison Wyvern ned i level 12, tror jeg hun var. Lagde vi hende ned, tog mælken fra hende og lå hende så... Ja, vi dræbte hende ikke i hvert fald. Men om hun overlevede, det ved jeg ikke engang. Men det var i hvert fald... Så det er i hvert fald det, vi gør. Næste gang også, men min plan den er lidt at gå en lidt mere avanceret vej. Jeg vil faktisk rigtig gerne prøve at se, om jeg ikke kan slå en alfa ihjel. Og det er min helt store plan om at gøre med de der homing missiles, hvad vi kan, man kan bruge. Yes, bum. Gør lige det stakker. Dum, dum, dum. Kom så. Lad os få en crossbow. Yes. Så har vi i hvert fald nok. Lad os lige prøve. Vi skal gøre lige de der narcotics der med. Ja, 89, det burde være nok. Så, men jeg så Riksen derovre i nærheden af, hvor jeg henter olie. Jeg har jo formået. Der er måske nogen af jer, der har set Kongens afsnit med, hvor jeg så, at jeg var henne, og jeg afleverede sådan en oliepumpe. En gavekiste til ham, kan man sige. Undskyld. Og der var jeg så henne. Og der er faktisk her... Der er faktisk sådan nogle oliepletter her. Hey, der er min olie. Tænk, ja, den står her. Den står her og kører frem og tilbage. Det er bare perfekt. Vi skal bruge rigtig meget gasolin herinde i den her ørken her. Prøv lige at se her. Hvad? Er det ikke vildt? Det er fuldstændig vanvittigt. Nå, men Riksen var i hvert fald her et eller andet sted i går. Det er lige, jeg vil lige ind lige at kigge lidt. Ah, der står en Riks hernede. Er det dig? Var det dig, Søgaard? Hvad leveler du ikke? Det kan jeg ikke engang se. Så der er én ting, der er træls for de her wyverns her. Og turnraten. Turnraten er simpelthen bare skrald. Nå, lad os så se her. Female Rex level 28. Næh. Hvor er den level 80'er henne, jeg så? Er den despawnet? Det håber jeg altså ikke.
Ah, rib mig, siger jeg bare. Nå. Jamen altså, vi skal have en Rix. Jeg har lov i en Rix, så tæmmer vi en Rix. Og tager vi level 28'eren der. Det er også en fin nok starter Rix, det er slet ikke det. Bare ikke det, jeg har vente. Dø nu, Malak. Skal de prime? Skal de prime? Dø. Hvad level er du lige? Må jeg ikke sådan en, jeg bliver træt af? Ah, det var jeg troede lige, det var sådan en, jeg bliver træt af at slå ihjel. Det er jeg så overhovedet ikke. Kun level 12. Så lad os lige prøve at se her. Hvor bliver der af? Miss Rixy. Ah, du er der. Så kan jeg jo passende stille mig herop og stå og skyde lidt på dig. Og han får en dragon også. Men der er simpelthen så mange dyr, vi skal ud af have. Og hvis der er nogen, I tænker, vi skal ud af Tims sådan rimelig hurtigt, sådan... Så... Ja. Så, så skriv det ned i kommentarerne. Jeg vil rigtig, rigtig gerne høre input til, hvad I gerne vil se os. Det er klart, jeg har selvfølgelig nogle planer for, hvad jeg også gerne vil lave, men jeg vil også rigtig gerne høre, hvad I gerne vil se. Så det er mindst lige så meget vigtigt. Go down, Rix, man. Kun level 28. Gå derned. Du kan lige våge på at gå ud over kanten. Nej. God damn it. Nu skal jeg ned og rydde derned også. Nå. Ja, jamen, så kan jeg da bare stille mig herop der. Skal det ikke være det? Miss Rixy. Oh. Hvorfor kunne du ikke bare stå stok deroppe, hvor du gjorde før, hva'? Du skal... Nej! Hvis I slår... Prøv lige at se. Prøv lige at se. Det er min dag, ark, det her, hva'? Nå. Hvad lever de der forny dragons derinde, ikke? I stedet for så... Jeg slår den kraftig mel. De der møgulve der. 48. Næ. Hvad med jer herovre? Hvad lever I? I står heldigvis stok. Eller det der ligner i hvert fald. Ja, jeg har hørt en pulmer Scorpius. Dø nu. Nå. Altså, jeg vil jo gerne op og have en Fornit Dragon. Mere ned til basen dernede. Men den skal altså være i de der... Omkring de 100 plus der. Fordi jeg synes simpelthen... Oh. Kom kigen. Der var en olieplet her til dig. Der er to oliepletter, mand. Bare gå i gang, dude. Go down, man. Den er nede. Hvad level er den lige? Den er død. Men det var level 88. Noget siger mig, at det her angreb her, det giver mere skade, end det giver torpor i hvert fald. Så om den kan anbefales som... Hvad kan man sige, tæmningsdyr, ligesom vi har Lollebar inde i Anunnaki. Det... Ja, pas. Det ved jeg ikke rigtigt. Men det her, det skal vi også lige teste. Dø. Hader jeg ulve. Dø. I slår min Rix i dag. Øj. Nå, skal vi lige teste det her. Er du ligesom en quits? Kan jeg stå på dig? Nope. Kan jeg ikke. En level der, du fået i hvert fald. To levels. Uha. Er det dig? Ah, level 28. Nå.
Nej. Thorny Dragons. 32 og hvad mere? Stod det lige i 116? What? What the crap? Nå. Jamen, der skal vi have. Yeah. Nå. Hvis det er sådan, I gerne vil lege, så gør vi da bare det. Au, au, au. Au, for delen da. Det er altså ikke nemt, det her. Det er slet ikke nemt, det her. Hvorfor kan jeg ikke se, hvor jeg aimer henne? Der, for eksempel. Ja, ja, det var langt bedre. Så hvis jeg så siger der, så rammer jeg også. Okay, det kan anbefales det her i hvert fald. Gå ned. Jeg ender bare med at slå den ihjel. Skal I bare se. Ja, ja, se. Hey. Ja, jeg vidste det. Så igen, det var bevis på, at sådan set var langt bedre bare at... Langt bedre bare det der med at... ja, at skyde den ind med mine tranquilized darts. Men nu har vi fået det testet af i hvert fald. Så... Øv! Jeg ville godt have haft den riks der. Level 80. En Karno? Nej. Så når det findes riks, så vil jeg ikke Karno. Ikke mindre, det er level 150 i hvert fald. Men chancen for at finde den, den er nok også sådan rimelig low, lad mig sige det sådan. Så lad os prøve at se her. Vi kan finde andre dyr her. Nå, jeg skal simpelthen lige ned og have stamina her. Hvem er det, der bor der? Ej, nej, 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 nej. Hvem der bor dernede? Der er i hvert fald angrebet af en riks. Det er svik. Svik. Svik, du bliver angrebet af en Rex. Female Rex level 8. Nå. Jamen, det må vi håbe, Svik kan se, når han kommer ind, så. Du skal ikke ødelægge Sviks' hus, vel? Du skal... Hallo? Det var da ekstremt. Kom nu her, din dumme riks. Det er fint nok. Så kan vi bare til døden. Du skal ikke være det. Nå. Svik, jeg håber ikke... jeg håber ikke, dit hus tog alt for meget skade.
Så ja. Shit, der er sådan noget på vej, kan jeg høre. Så jeg må hellere se at komme hjem til basen. Men jeg tror også, det var det, der var på programmet for den her gang. Men husk, hvad for et A, jeg skal udklikke i næste afsnit. Hvad skal den her Poison Wyvern hedde? Og så husk endelig at trykke like. Tryk subscribe til min kanal, hvis du rigtig gerne vil se mere ARK. Fordi jeg glæder mig hver gang til at lave det til jer. Så tusind tak, fordi du så med. Og så ses vi allerede næste gang. I næste episode af ARK Survival Evolved, enten Scorched Earth, eller Anunnaki Genesis, eller hvad jeg nu har på programmet. Så vi ses. Hejsa!